bliver jeg fanget i sejlet her. I Kristelig Dagblads lydserie Vikingerne vender tilbage, er vi nu kommet ombord på et vikingeskib på Roskilde Fjord. Og med mig har jeg Morten Ravn, der er museumsinspektør ved Vikingeskibsmuseet. Du vil gerne fortælle lidt om, hvad det er, der er så særligt ved vikingeskibet. Ja, det vil jeg gerne. Vikingeskibet er jo noget, der er blevet udviklet gennem det, vi kalder jernalderen, altså op til vikingetiden, og blevet forfinet gradvist af de bådebyggere og dem, der har brugt skibene. Og det, der så er så helt særligt ved den periode, vi kalder vikingetiden, det er, at de her skibe, som var fremragende fartøjer til at ro, også nu får sejl, og dermed muliggør nogle lange sørejser og også nogle overraskelsesangreb, altså militære operationer, som Nordeuropa ikke havde set lige før vikingetiden.